Lotte Helmskær, hvorfor stiller du op til kommunalvalget? Jamen, jeg stiller op til kommunalvalget for at få noget sund fornuft ind i politik og for at få hverdagen ind i politik. Sådan så vi kan få taget beslutningerne derude, hvor de hører hjemme og i forhold til borgerne i den anden ende. Hvad mener du det med at få hverdag ind i politik? Jeg mener det, at vi netop skal ud og se, hvordan er det, hverdagen fungerer. Det kan godt være, at man som politiker sidder inde og skal tage en masse beslutninger. Men hvis man ikke ved, hvad der sker ude i hverdagen, så holder det ikke i sidste ende. Og så er det, vi får de her løsninger, som skal laves om og laves om og laves om. Og så også en portion sund fornuft. Siger du, er det noget, du kan bibringe? Det er absolut noget, ikke kun jeg kan bibringe, men som også borgerne og som også medarbejderne og dem ude den anden ende, de kan bibringe. Og det er det, jeg vil bringe med mig ind i politik. Hvis du nu bliver valgt her den 17. november, hvilken sag vil så blive den vigtigste for dig? Jamen det ved at bibeholde en dialog og en åbenhed. Det går jeg meget op i mit privatliv og i mit arbejdsliv. Og nu her med de ting, der skal til at laves på forskellige områder, der er det utrolig vigtigt, at man går ud og spørger folk og får nogle faglige input, og også får nogle borgerinput og nogle brugerinput til de beslutninger, der skal tages. Så større borgerinddragelse, hører jeg da næsten sige. Ja, borgerinddragelse, det er sådan et kedeligt ord, men derhen er jeg. Ja. Ordentlige processer, hvor man får en høring, ikke bare når tingene er besluttet, men før tingene bliver besluttet. Der er nok flere bornholmere, som føler, at de måske har været lidt til grin med hensyn til klippen og med hensyn til helikopterplads. Er det noget, du kan fornemme også? Jeg følte mig meget til grin som forældre, dengang vi startede debatten omkring skolestrukturen, hvor jeg blev inviteret til en masse møder og mødte op med en stor gejst, fordi nu skulle vi tale om kvalitet på børneområdet. Mm. Og så halvvejs ind i mødet, så fik vi et kort udleveret, hvor man så skulle sætte krydser for, hvilket distrikt, der skulle tilhøre, eller hvilke skoler, der skulle tilhøre hvilket distrikt. Og det er en helt forkert måde at gøre det på. Så jeg håber på, at vi kan starte fra bunden og finde ud af, hvad er det for en kvalitet, vi gerne vil have på de forskellige områder. Her til sidst, Lotte Helmskær, sådan et par ord om dig selv, udover at du kommer fra borgerlisten. Ja, jeg hedder Lotte Helmskær, jeg kommer fra borgerlisten, og jeg er 36 år, lige blevet 36 år. Jeg har 4 dejlige børn, 11, 9, 7 og 5. Så er jeg leder af et plejehjem. Jeg er faktisk leder af et af de små plejehjem, som skal lukkes. Et arbejde, som jeg er helt utrolig glad for. Jeg nyder meget de ture frem og tilbage fra Rønne til Østermarie hver dag og om igen. Og i min fritid så løber jeg meget. Det er en interesse, jeg deler med hele familien. Så. Vi får se, hvor du kommer til at løbe hen, og hvor meget tid du får til det præcis. Efter den 17. november. Jeg ønsker dig i hvert fald en god valgkamp. Tak for det.